Så er jeg blevet sommerferie, og vi skal finde på et eller andet. Vi må lige høre Martin, hvad han gider. Hvad så, Martin? Hvad så? Hvad synes du, vi skal i sommerferien? Okay. Jeg tænker over, at vi skulle køre til Bruxelles. Bruxelles? Ja. Jamen det tager... Hvad tager det at køre til Bruxelles? Det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald meget tid. 10 timer herfra. 10 timer? Ja, det skulle også godt nok. Nå. Jamen, så skal vi lige have købt nogle forsyninger. Ja, vi er lige på vej ind i Biltema for at købe noget sprinklervæske og noget udstyr. Så vi kommer tilbage efter Biltema. Vi vil lige fylde bilen op. Det er godt, at vi har ekstra vand og AdBlue motorolie, sprinklervæske. Og så er det vigtigt, at vi har veste med, når vi skal ned sydpå, fordi i nogle lande skal man faktisk have veste til alle passagererne. Refleksveste. Og så har vi førstehjælpssæt med, og så advarselstrekant. Og så ekstra dæk, og så har vi bare fået fyldt bilen op og klar til tur. Så ja. Goddag. Lille opdatering. Vi er snart over grænsen. Så vi skal lige ind i grænsen og hente noget lidt snoller og noget sodavand. Og vi skal også lige ind og have noget at spise. Så stay tuned for flere opdateringer. Hej! Lille opsamling. Klokken er 22:34, og der er ved at blive sent. Vi skal finde et hotel, vi kan overnatte i, og 20 grader, der er så varmt. Vi sveder, og mig og Martin gør vi ikke. Nej, det gør vi. Og så er der blå blink. Det gør vi. Og så er der blå blink. Ja. Det er nummer 9. Det er så ikke så tydeligt. Det er nummer 9. Ej, vi kan ikke nå at vise det, men vi laver en lille opdatering i morgen. Vi er kommet til Holland, og vi fortsætter videre mod Belgien. Der var vist også koncerter derinde. Vi kom ret sent på hotellet, så her er en lille rundvisning. Vi har sengene, og vi har en fin nok udsigt. Så kan jeg lige vise jer toilettet. Det er luksus, og det er stort. Så det er vores hotel.